Hej og velkommen til Ølstykke Skytteforening og video 2 her i serien omkring, kan AI bruges som træner. Og i dag, der skal vi kigge lidt bag om kulissen, hvordan denne her AI-træningsplan den er blevet til. Hvad er det, man skal fortælle AI'en, og hvordan kommer man i det hele taget i gang? Så Bjarne, hvad fortalte du AI? Hvad for nogle informationer har du givet den? Til at starte med, så skulle vi måske sige, at jeg har brugt ChatGPT i betalingsudgaven, og det er ligesom den, som vi har taget udgangspunkt i første omgang. Og så kommer vi tilbage til lidt senere i interviewet om, at vi også har prøvet det samme med Copilot, for ligesom at kunne sammenligne de to kunstige intelligenser. Men det jeg fortalte den, det var, at jeg prøvede at være realistisk i forhold til, hvorhen jeg er i min skydekarriere. Jeg har skudt i en 10-15 år liggende og stående med rem. Og jeg har skudt luftpistol en 2-3 gange, hvor jeg har ligget på omkring 500 cirka i snit, når vi snakker 10 meter DSU. Så har jeg sagt til den, at jeg vil kunne træne cirka et kvarters tørtræning om ugen, og jeg vil kunne træne 2 gange i foreningen cirka 60 skud, sådan ungefær den tid, det nu tager. Det er nogenlunde sådan, jeg har sagt til den. Og det tænkte den så lidt over. Igen, den er jo meget, meget positiv, så det er så fantastisk idé, Bjarne. Det er super lækkert det her, og det bliver rigtig godt. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Så den lavede en 8-ugers plan, og det ændrede jeg så lidt på, fordi den kom faktisk og spurgte, skal jeg ikke lave en 12-ugers plan i stedet for, ligesom ISSF professionelle trænere vil gøre det, sådan fuldstændig opbygget på samme måde. Og så sagde Bjarne, tjek, det gør vi. Så kører vi derfra. Og det er derfor, vi har den her 12-ugers plan. Men jeg tænker lige, at vi viser prompten. Ja. Så den ser de lige med, når vi taler om den her. Ja. Du sagde også, at du havde brugt ChatGPT, betalingsudgaven. Vi prøvede også at putte samme informationer ind i Copilot, gratisudgaven. Var der nogen forskelle? Det var måske mere Kurt, vi skulle bringe lidt på banen der. Altså, jeg har gået det igennem, og den er bygget op stort set på samme måde. Stort set de samme øvelser. Det kan være, at den har lagt dem lidt i en anden rækkefølge, men ellers så har den grupperet den måde, øvelserne er bygget op på, så det faktisk er en til en hele vejen igennem. Så ja. Det er der ikke en stor forskel i, nej. Okay. Ja. Så kom der en træningsplan ud af det. Træningsplanen, den kan vi også godt vise til vores seere, så de kan se den. Ja. Og når nu træneren kigger på den, hvordan vil det være noget, som det vil tilsvarende, hvis der kom en ny skytte, eller ikke en ny skytte, men en der skal til at skyde luftpistol, vil det være det samme, som en træner vil tilbyde? Altså det er jo alt det, man går igennem, når man skal lære at skyde. Der er aftræk, sigte, balance og alle de her sådan, elementer, som indgår i at skyde pistol. Og man vil jo nok, hvis man fik en ind på et introforløb, der vil man jo starte med det hele. Og så finder man ud af, om folk de sådan ligesom har lysten til at være her, og så er det, man begynder at lave en lidt mere detaljeret plan, hvor det er, man tager nogenlunde de samme. Det kan være, at man vælger en anden rækkefølge, end der er her, men ellers i forhold til folks fysik og kunden og sådan noget, hvad de kommer med. Vi alle sammen kommer over med forskellige forudsætninger, når vi har lyst til at prøve at skyde pistol. Så elementerne er de samme. Fremgangsmåderne er forskellige, når man kommer hen og bliver lidt mere erfaren, ikke? Så. Ja. Har den med i, at der jo er forskel på riffel og pistol i forhold til træningsdelen? Altså man kan sige, aftrækket på en riffel er jo overordnet set det samme, vil gå jeg ud fra. Jeg ser ikke i det oplæg, der er kommet både fra Copilot og fra ChatGPT, at man lægger vægt på, at du har prøvet at skyde riffel før. Nej, okay. Den går ud fra, at du er ny skytte, og så bygger den elementerne op i den rækkefølge, hvor det vil give mest mening for, at du får grundstenen, og så bygger på stille og roligt, så du kommer op og bliver en fuld skytte til sidst. Ikke? Så det ser den ikke på, tror jeg. Okay. Det er bare en forudsætning, eller en fordel, at du har nogle evner på forhånd. Ja. Og man kan også sige, Bjarne, det er dit valg at lave definitionen af, at du vil lave tørtræning et kvarter hver dag,
du vil træne 2 gange i foreningen om ugen. Det er det, der ligesom giver basis for den 12-ugers plan, den så laver. Det er fuldstændig det, som jeg havde vurderet, at jeg ville kunne finde tid til. Og hvis man jer derhjemme har mindre tid, jamen så er det bare at lave en prompt, som det jo så fancy hedder, inde i den her, og fortælle, jamen hvad er det for en træningsplan, I vil have i forhold til den mængde træningstid, I har. Jeg kommer også til at fortælle den, tænker jeg, hvis jeg undervejs måske ikke får trænet de her kvarters tørtræning hver dag, og så er jeg jo meget spændt på at se, hvad den så siger til det. Om den ændrer træningsforløbet, fordi nu så kan vi ikke nå det, eller om den siger, jamen det er fint, det går, du fortsætter bare, eller hvorhen den er. Det er jeg meget spændt på. Ja. Jeg synes jo, det er spændende, at den kan lave sådan en flot træningsplan, men jeg tænker, at i de næste videoer, der kommer vi til at se, om det rent faktisk også kan bruges i praksis. Så det bliver en lille cliffhanger. Det bliver noget af de næste, vi skal se på. Det er, hvordan vi rent faktisk kommer til at udføre den her træningsplan. Så jeg starter på uge 1 og uge 2 her, lige om et øjeblik, når vi er taget hjem herfra, og så kører vi det ud af med de næste 12 uger. Det bliver spændende. Det bliver super spændende. Det gør jeg. Vi ses. Vi ses.